dag skal vi lave en anden slags hund ud af den her hund. Det er meget nemt. Først starter man med at tage den der, hvor man drejer hovedet hele vejen rundt, så det vender sådan her. Så har du din hund. Hvis man vil, kan man dreje halen, og så kan man lave noget sjovt med næsen. Ja, det er næsen. Sådan. Så ligner det, at den er gået ind i en rude. Ja. Ups. Jeg kan lige dreje den her tilbage igen. Den er blevet sjovt. Og den her. Så. Man kan også dreje den til sådan her. Så har man sådan en her hund. Man kan også dreje den sådan her. Hvis man vil, kan man lave den sådan der, der siger en hale, så skal man bare lige huske på, der man skal dreje den. Ja, der. Så man skal dreje den med den her sorte. Dreje den rundt. Sådan. Dreje den lidt rundt her om i den her ryg, hvis man kan. Det kan jeg nok ikke lige helt. Jo, sådan. Drej halen lidt, så man kan jagte den. Jo, man skal nok lige sådan. Nej, sådan. Så har man en hund, der jagter sin hale. Så man vil have hundens hoved tilbage igen. Drej. Og drej. Vil man have den anden hund tilbage igen, drejer man her. Så får man den anden hund tilbage igen. Og man kan dreje øret på den her. Så man kan lave det, som om det blæser rigtig meget.